jeg hedder Magnolia, jeg har skålen med, og Mentos med. Hej, jeg hedder Victoria, og jeg har planterstik med. Hej, jeg hedder Medina, og jeg har Haribo Butterfly til Bamsen. Hej, jeg hedder Josefine, jeg har Picnic Sour med. Hvis jeg kan finde ud af at åbne. Hej, jeg hedder Laura, og jeg har taget lidt planterstik med. Hej, jeg hedder Emma, og jeg har Haribo Sour med. Hej, jeg hedder Isla, og jeg har Møger med. Hej, jeg hedder Magnolia, og jeg har Katjes Partyfit med. Hej, jeg hedder Victoria, jeg har Mauer med. Vil du mixe det? Det vil jeg gerne, det vil jeg gerne. Jeg vil ikke mixe det. Okay, sådan der. Så se det. Hold lige række med min. Okay, hvor skal vi lægge?